Lancier, vals og andre klassikere fra dansegulvet. Mulighederne er mange, når der bydes op til seniordans. Hver uge mødes ældre i slut 60'erne til midt 80'erne for at røre sig og komme i godt humør. Hver onsdag mødes godt 30 danseglade seniorer i Skåde Lokalcenter lidt uden for Aarhus. Og det gavner både dansetrinene og humøret. Man kan ikke gå op til dans og så være sur. Man skal være glad, og det bliver man. Det er sikkert. Så meget føler du dig heller ikke? Nej. Inger Kammer Norendal er ikke i tvivl om, hvorfor hun kommer hver onsdag. Fordi det er livsbekræftende, og vi har noget fælles sammen, og det er dansen. De glade toner fylder lokalet, og det gør det svært at stå stille. Musikken, den er skøn. Den er dejlig. Efter formiddagens sving om, er Inger Kammer Norendal fuld af energi. Fedt for fight. Ja, det er jeg. Helt sikkert. Dagens dansetime er forbi, og der er en uge til, Inger Kammer Norendal og de andre seniorer igen mødes.